남조선 괴뢰군부 호전광들은 우리 군대가 연평도 인근 해상에서 포사격 도발을 일으켰다는 모략극을 또다시 날조해내고 KBS, MBC, 연합텔레비전 뉴스 등 주요 보도기관들을 총동원해서 반공화국 대결 소동을 벌이고 있습니다. 북남 군사실무회담 우리 측 단장은 이와 관련해서 10일 조선중앙통신사 기자의 질문에 다음과 같이 대답했습니다. 최근 우리 공화국의 방방곡곡에서 강성국가 건설을 위한 총진군이 힘있게 벌어지고 있는 가운데 10일 서해 5개 섬과 가까이 하고 있는 황해남도 일대에서도 인민생활 향상을 목표로 한 거창한 대상물 건설이 본격적으로 추진되면서 이에 따른 정상적인 발파 작업이 진행되었다. 그런데 이 발파 소리에 놀란 남조선 괴뢰군부 호전광들이 우리 군대가 포사격 도발을 일으켰다고 상황을 날조하여 떠들어대면서 그것을 구실로 군사적 대응 행동에 나서는 추태를 벌였다. 첨단 탐지 정보 수단들이 가동되는 과학의 시대에 발파 소리를 포사격으로 또 쏘지도 않은 포사격 탄착점을 북방 한계선 부근 수역으로 반증했다는 것도 오불성설이며 더욱이 민감한 조선소의 해상에서 사건의 진실 여부도 확인하지 않고 무작정 포사격 도발로 맞대응한 사실 자체가 하나의 희비격이다. Hvad skete der lige der? Jamen, jeg ved det ikke. Tror du, han død? Ja, han bevæger sig i hvert fald ikke. Den lige lyser så. Det lugter da lidt af bacon, gør det ikke det? Det er måske en anelse for meget med lyskæden sat til kraftsikket. Ja, men han virkede han ikke også lidt svag? Jo, var han ikke også fra erhvervsafdelingen? Jo, det var han vist. Ved du hvad? Vi finder en anden. Hvad er dit navn? Mark Findahl. Har du stjålet vores opskrift? Opskrift? Jeg kender ikke noget til nogen opskrift. Jeg tror, han spiller smart. Kim Spej, vis ham vores torturredskab. Er det en klemme, det der? Lige præcis en klemme. Og ved du hvad, vi bruger den, hvis du ikke fortæller os, hvor vores opskrift er. Har du vores opskrift? Jeg har ikke jeres opskrift. Og indrøm det nu bare, for vi er metoder, der nok skal få dig til at snakke. Jeg har den ikke. Giv mig spejl. Hvis du ikke fortæller, hvor den opskrift er, så får jeg Kim Spej til at rive det tape der af, uden at tælle ned for tre. Jamen, jeg har den ikke. Kim Spej! Var det det? Kim Spej, giv den gas. Du ligner ikke en tyv, men jeg bliver simpelthen nødt til at spørge. Har du stjålet vores opskrift? Nej, det har jeg ikke. Så lad mig stille dig et andet spørgsmål. Foretrækker du overmodne appelsiner med en lille smule muk? Eller en fin banan lidt over gennemsnitsstørrelse? Det ved jeg ikke. Du skal vælge. En banan så. Kim Spej, jeg tror simpelthen, han er uskyldig. Jeg tænker på, hvis du smutter... Skal han ikke tortureres? Jo, måske. Gider du ikke at slukke lyset på vej ud? Har du arbejdet i noget, der hedder Nordea? Ja, det har jeg. Men jeg kan slet ikke lide Nordea mere. Nå. Er du klar over, at hvis man sætter bogstaverne K-O-R ind i Nordea, så står der Nordkorea? Nej, det havde jeg ikke lige tænkt over.
Vil det sige indirekte, så siger du, at du overhovedet ikke kan lide Nordkorea? Nej, det er jo slet ikke det, jeg sagde. Kim Spej, jeg er simpelthen bange for, at vi bliver nødt til at bruge klemmen. Se, hvor den opskrift er nu. Jeg har den ikke. Kim Spej, jeg er ikke sikker på, at han har den. Skal vi ikke smutte til frokost? Nej. Sig, hvor den opskrift er. Ellers så sætter vi en klemme på det lille hoved lige syd for Korea. Okay. Jeg har opskriften. Den er i min indre lomme. Kim Spej, tag opskriften. Jeg ville bare så gerne have serveret en lækker drink fra alle mine nye gode kollegaer. Sig mig lige, er det her den nye Nokia 3510? Den, der også kan sende sms'er? Ja. Men den skulle endelig bare smides ud. Prøv at stoppe. Hvis vi kan få den, så må du gerne låne opskriften, bare lige i aften. Men prøv at høre, kan du skaffe sådan en lille taske, så man kan have telefonen siddende i bæltet også? Sådan en lille fin lædertaske? Ja, bæltet. Ja. Nej, det bruger man slet ikke mere. Nå, okay, pyt. Kim Jong-un, han bliver ellevild. Sådan! Bomjejaderen 온교리의 존엄한 심판을 면치 못할 것이다. 우리 군대와 인민은 반공화국 대결 분자들의 온갖 모략날조책 등을 과감히 짓보시고 북남관계를 개선하며 민족의 평화와 통일을 위해 계속 앞으로 나아갈 것이다.